Nej! Det er for galt! Det kan man ikke byde med! Det er jo retfærdigt! Vi må ikke give op nu! Vi må holde ud! Vi må stå sammen! Det er vores livs chance! Alt det, vi har drømt om, alt det, vi har kæmpet for. Vi har lidt, og vi har døjet. Vi har svedt, og vi har grædt, og vi har blødt. Vi har stridt, og vi har stræbt. Og vi har gjort det i fællesskab, i enighed og samdrægtighed. Vi kan ikke svigte alt det nu. Nu har vi målet inden for rækkevidde. Nu hvor vi faktisk har belønningen imellem vores stjerne, bederne og taknemmelige hænder. Skal vi hjem nu? Nej! Vi skal ikke hjem! Vi skal videre!